Power leveling. Hvad siger I så? Det er simpelthen lækkert, at der er de her weekender, hvor der er Supercharged XP. For det betyder, at vi kan komme hurtigere i level. Og normalt der plejer det at være rimelig ligegyldigt. Man plejer ikke at bruge det til noget som helst. Men i denne sæson, der er det kun det her system, der er til, at man får de her lækre ting i Battle Passet. Normalt plejer der at være et tier-system, og der skal man klare nogle weekly challenges og sådan. Men nu skal man bare op i level, så lige snart der er du i level 100, så har du næsten fået alt. Der er godt nok lige nogle ekstra styles og sådan noget, man skal få i challenges, ikke? Altså alt det herinde. Men man kan udenbart få tier 100 skinnet, eller det jeg kalder tier 100 skin, i level 100. Lidt kryptisk. Men det betyder simpelthen, at vi kan grinde efter XP her i den her weekend, når der er dobbelt XP. Og jeg fandt en metode, eller vi fandt en metode, da det var, vi sad og lavede en boat only challenge. Hvor vi fandt ud af, at man får meget XP, når man er i en båd, og så man nakker de zombier, som der er i PT i det her Fortnite med os. Så ved du hvad, vi skal ind og bruge det ultimative trick til at komme op i nogle høje levels. Men allerførst, så er der faktisk en næsten endnu bedre måde, fordi at der er nogle af de her challenges her, jeg har klaret. Og 25.000 XP ligger der altså bare venter per challenge, så det kan vi også godt klare. Der er noget med det her, hvor man skal gå og nakke nogle zombier, så er der noget af de her game mode, det her gunfight game mode. Som egentlig er rimelig grineren, det her 2v2 game mode. Og ja, jeg ved ikke rigtig, hvor meget det er klar off-cam eller on-cam, men det tænker jeg lige at klare inden det er. Men hold øje med mit level heroppe i løbet af den her video. Jeg er level 57 lige nu, nået hertil. Den kommer nok til at skifte en del i løbet af videoen. Perfekt game mode, altså. Det her er nok de nemmeste 25.000 XP, jeg nogensinde har fået i mit liv. Halvdelen af zombierne, de bevæger sig ikke engang. Prøv lige at se det her. Easy farm, easy knife. Sådan der fik jeg min 25.000 XP. Og der fik vi simpelthen også det første level. Let's go. Der var min AR damage. Og der var mit pistol. Let's go. Det betyder simpelthen, at jeg er nået til 58 trekvart, vil jeg kalde det heroppe. Sådan siger jeg også, ikke? Men lad os lige prøve at hoppe ind i en solo. Se, hvordan det kan komme til at gå, hvis der vi står for mig. Som bliver hende gamet. Der er faktisk også lige en enkelt challenge, jeg kan klare inden nemlig. Vi skal med sanden derhen. Det bliver noget af en flyvetur. Og så skal vi så derinde i midten og frem. Så bliver bagefter, ikke? Men der er lige en lille bitte kiste, jeg lige skal op og hente heroppe. Som også er med til det her Fortnite med. Så det skal jeg lige skynde mig at klare den challenge, inden den forsvinder. New landmark er det ordentligt købet. Sådan, jeg har så klaret af min challenge. Og det betyder 30.000 XP, hvor der er en mand her. Og jeg har fået en rocket launcher. Oh, battle pass upgrade. Dø dog. Wait a minute. Shit. Don't shoot me. Hvad satte den der også på i serien? Okay, man kan da heller ikke få lov til bare farme i fred. Au, ham der rammer rent faktisk. Not cool. Wait, der er sådan her. Au, og kommer en tredje. Shit. Der synes jeg ligesom, at han afslører mit hiding spot der. Det er not cool. Giv mig, mate. Næsten level 60 på et game. Og det der, det var en dårlig game. Jeg fik sådan ikke engang lov til at farme de zombier der. Godt nok fik jeg lidt ekstra XP af den challenge. Men det kan godt blive vildere. Giv mig to doser, mate. Det kan man lige tænke om, man også kunne selvfølgelig. Man kan farme de her nye fiskesteder, hvis der man bare skyder ned i vandet. Det er så også meget cool. Se. Ja, flere doser. Men man kan altså også være heldig, at man får våben op af det her. Det er dog ikke lige så useful som at bruge en fiskestang, men så kan man grief det for alle andre, der har en fiskestang. Nå, men det vi får masser af XP af, det er simpelthen ved bare at tonte. Men der må man spille ind, siden de går efter en anden. Bare at tonte missiler ind på øen dog. Ja, prøv at se det der. Hvor voldsomt det er. Det er seriøst latterligt. Level 60, mate. Og der er vores enemy der. Han har allerede fået et våben, det synes jeg ikke er cool. Mate. Han har en tag også. Not like this. Ej, jeg skulle have prøvet at nakke med dåsen. Jamen, jeg skal nok lige skynde mig at farme nogle af de her zombiespawners også. Bare inden der kommer boys. Fik vi en RPG. Du er ikke en zombie. Åh, jeg bliver skudt efter. Wait a minute. Der var han. Ej, jeg synes ikke, jeg er dumt. Hvor blev du af, mate? Det er simpelthen så uendelig mørkt. Wait, der kommer en til. Oh shit. Nej,
Ej, jeg er jo actually Joachim, mate. Ej, det var det, jeg kædede igennem det der. Der var lige pludselig tre mennesker lige oven hinanden. Og man kan bare ikke se noget, når det er mørkt. Jeg glæder mig virkelig til det her zombie-noget, det forsvinder. Fordi, når man går og fighter det om natten, ikke? Man har bare ingen idé om, hvor folk forsvinder henad. Men vi nåede level 60, så kæmpe claim til ham der. Der ramte nogen lidt, Nej, han rammer mig igennem døren. Jeg blokker min dør, han kan ikke komme ind. Nice. Han kunne ikke komme ind, jeg blokkede ham. Han prøvede, jeg kunne bare se, hvordan han bare... Let me in! Not today, my friend. Åh, for det ikke spil eller level mere. De har lavet en ny ændring, prøv at se her. Ja. Og du kan hente våben nu. Ja. Wow. Så 100 damage. Prøv lige at nade den. Jeg ved ikke, om jeg får tæt på den. Ej, hvor er det lige. Nej, jeg fik ham. Sådan. Men der er ikke nogen på med nu. Nej, midten er hernede. Oh shit. Oh, han one-pumpede mig. Med... Hvad er det overhovedet en pump? Wait, hvordan nakkede ham der mig? Nå, jeg havde ikke fuld liv der derfor. Jeg troede, jeg var 200 eller 100. Yeah. Oh, det er dead easy clap, det her. Døden. Laseret. What? Du har roteret din stærs. Oh shit. Det er jo rigtig uheldigt. Ja, jeg havde sgu ikke regnet med, at han kunne nå at få den der. Kom igen. Hvad var roligt, han er slet ikke done. Det han RPG'et okay. Bare lige sig selv. Men okay. Det var heldigvis kun en grøn RPG. Jeg er stille igen, så. Nej, guide ham op. Guide ham op, kunde. Hype ham. Jamen, jeg ved ikke, hvad... Kan vi, man flot tøje op. Selvfølgelig kan han det. Ja, selvfølgelig er måske lige så meget sagt. Nå. Ej, du vil meget gerne med den RPG der. Tag nu bare den tag frem. Han er lort HP. Det er et langt tag. Et tilskud, selvfølgelig rammer han det, mate. Ja. Nice. Galt, hvor får man meget XP i PT Kønne. Ja, med det der XP boost der. Og med de zombier inde i midten. Jop. Easy clap, easy leaf. Der er 20 mennesker, der lander her. En eller anden på taget, to lander på taget. Yeet. Oh, jeg er dobbelt yeetet. Voldsomt. Ja. Yeah. Sniper. Det er, you hate to see it moment. Fuck. Ja, du holder mere. Okay. Nej. Gonna be the best damn pirate I've ever seen. Dun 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 dun. En godt net, HB. Rette rundt, når man så bliver efter den, der mister I am so jumping. Wee, som en delfinus. Jamsaki, jo. Kan man nå? Wow, Saki. Ej, jeg nåede den. So funny. Okay. Det var mig, han prøvede at udlægge det for mig. Okay. Det var fyrt ved dø. Han er sidder helt lige ved der, for de zombierne bare... Oh my god. Jeg kunne ikke se... Man kan synes ikke se ind i boksen, når det er så mørkt. Jeg kan lide det. Han har virkelig ikke særlig meget HP. Ind i boks. Han healer. Medkit, det er medkit. Open up. Ah, det er lort. Really? Tick up to, Zaki. Tick up to, rocket ride dig selv. Rocket ride dig selv. Jeg hører ikke så meget, hvad du siger, fordi der er rent moment. Hvordan er det muligt? How is it possible? Hvordan kan det lade sig gøre at være sikker på det nu? Og så skyder jeg ham med en SMG, og alligevel så når han at få to skud på mig. Han kommer op herude på siden. Og jeg bliver laseret af en anden. Jeg er død. Jeg sidder fast i et tag. Han er luften der. Stadig deroppe, de er stadig deroppe. Oh, ja. En er knocked. En er knocked. Nice. Den anden er lige på dig også. Lige over. Ja. Han er først godt. Fed. Jeg kan ikke ramme et skud, om så det gælder mit liv. Han er nok. Det fik du sagt lidt for tidligt, så. Vi går efter ham. Hey, det er mig, du nakkede. Kom igen, dig. Ej, det er en bagfra os. Nord.
Han er alene, så. Ja, så er to. Han er sniper. Nej, han er ikke alene. What? Han er snipt. Hold da kæft, et blink. Det er masterflinken. Ui. Bare lige en gang. Absolutely laser, no, mate. Han kommer bare hard peak'em. Om igen. Er det hyggeligt? Der ramte 66 der. Lige til sidst, jeg ved. Og så var nok en af andre, der ramte andre. No scope. Men har du kylling emoten, vær sikker? Den der bok bok. Ja. Åh, oh, yeah. Fordi så, åh, se ulvehyl, se dino brok ansigt. Du hækker. Så skal jeg lige have fundet, så skal jeg lige ud og finde den frem, så den jeg hurtigt kan bruge den nu. Det jeg kan ikke rigtig kan high five dig. Ja. Det er sgu pinligt. Det kunne være perfekt timing, hvis det er det der mega, det kom. Har du også set på den der hulohop ting? Der er en mulighed for, at den fungerer. What? Se! Det virkede der frem. Gør den det? Ja. Ja, jeg var fokuseret på at skulle bruge den igen, så jeg nåede ikke se. Jeg stod op klokken 6 for at skulle spille Fortnite. Og så så lavede jeg til at sove igen en time efter, og så stod op klokken 12, tror jeg. What? Det er for at få det her skin her. Ja, hvorfor stod du op klokken 6? Fordi jeg skulle spille en turnering i Japan på min Nintendo Switch. Okay. Det var den eneste, man måtte få det på. Eller også, hvis man skulle have det tidligt. Det kommer i shoppen på et tidspunkt, jeg ved ikke lige hvornår. Det er så kæmpe rigtigt, hvis det kommer i net. Men altså, jeg har stadig sparet lidt. Dollars. Jeg fik en pickaxe også. Ja, men det havde du ikke, altså. Nej, det havde jeg ikke købt alligevel, det er rigtigt. Stod op klokken 12, og så købte jeg bananer, og så lavede jeg frugtsalat. Nå, så fik du simpelthen fuldført din frugtsalat. Fuck, Lucky, hvad er det for noget? Det var fordi, en god historie. Det der sker hver sanger, det er, at jeg er nede og køber ind til frugtsalat. Så glemmer går, jeg vel at mærke. Ja, i går. Så glemmer jeg at købe sukker. Så tænker jeg, fuck, så skal jeg tilbage igen for at købe sukker. Så tænker jeg, okay, jeg tager den. Skal du lave osmosis med det? Nej, der skal sukker i jo. Der skal bare sukker i, du. Der er sgu da frugtsukker. Frugt, der skal der også sukker i. Der skal der vaniljesukker og sukker i den der råcreme. Vaniljesukker. Vaniljesukker, ja. Ja. Ja, okay, fair nok. Jeg skal tilbage og købe sukker. I en anden butik, fordi jeg tænker, okay, jeg tager ikke tilbage i den samme butik, fordi det gør jeg ikke. Ikke når jeg har glemt at købe noget. Niks, værsinger. Fordi det gør man sgu da hele tiden. Det gør man aldrig. Så det der sker, da jeg tager tilbage, jeg ser min simpelthen defeat i øjnene. Går tilbage og køber sukker. Så kommer jeg hjem igen, så finder ud af, at jeg har kraftigt også glemt at købe bananer. Så måtte jeg lige vente en dag, fordi jeg tog ikke tilbage igen for at købe bananer, efter det var, jeg havde glemt at købe sukker. Og hvad er i begge de to butikker? Jeg kan forstå det måske, hvis du går ned i butik igen, køber det du mangler, og så den tredje gang, der er det akavet, men anden gang, der er det altså ikke. Det, der er det okay. Og så laver jeg den i dag, så fordi jeg har lagt min clementine ned i en anden skuffe, så får jeg ikke dem med i frugtsalaten, så dem skal jeg så have igen nu, eller senere. Clementinerne sucks, eller dem jeg købte i hvert fald. Hvad der er forskel på mandariner og clementiner? Jeg kan ikke huske, hvad forskellen er. Jeg ved det sgu heller ikke, ja. Er der ikke noget med, der er sten i den ene, der er der ikke den anden? Det tror jeg faktisk, du har det. Den ene af dem, den synger. Her kommer sten. Så må det jo være mand, der har sten i, kan man sige. Og så? Så må det være mand, der rinerne, der har sten i. Ja, det er det. Så det her er jeg kædet til omvendt, men Men du kan kun købe mandariner om mandagen. Ja, præcis. We are getting in. I'm getting in. Absolut. Du løber bare direkte igennem hans box. Ja, ja. Han har 21 hvid. Nice. Sådan der. Dagen, jeg ikke bare lige tonser ind og ser, hvad der sker. Åh, shit. Dagen, hvor jeg ikke bare stikker den. Godt stikket. Åh, han er dinget om der. Om der over dig, kunne. Nice. Dog for skjold, så. Okay. Han prøver at tage minis. Kan han ikke noget skjold nu? Ja, meget fange. Der er en trap, lød til. Nej, det er vores. Min. Okay, det er, okay. Jeg kan jo komme ud her, det var dig, okay. Sådan. Nej, så er det dog med scroll. Kønne han ind på mig, min boss. Spammer. Slogene. Er du inde? Ja, og der. Ja. Nice. Lige her. Ja, det kan jeg spørge. Oh, lige klokke mig. Han er snippet om den ene. Bad, der er der en. Der er en i busken over, hvis den er dig. Okay. En lige nede under huset hernede. Jeg tror måske, ja. Der er en i busken. Det bliver til, hvad den vej fra. Så han er i den retning. Længere ned, længere ned. Ah, okay. Død han. Shield der. Oh, en på mig. Lige på mig. To på mig. Kom op. Se noget her.
Lad os tage det med Misaki. Ja. En der sidder lige herinde. Okay, jeg var lige ved sådan en. Jeg er faldet langt ned der. Jeg har poppet ham hårdt her med. Nej, så en der spammer herovre. Det var ikke der, jeg ser den først. Dang it! Oi. Men du skal ikke nakke mig 5 gange i træk, så skal vi til at restart spillet. Så nemmere, hvis jeg bare lige nakker dig en gang. Så lyser du gul. What? Og så lyser du vist røde bagefter, tror jeg. Oh shit. Ja, så kommer sådan en lyd. Så skal jeg lige ramme dig en, eller nakke dig en gang. Gør det. Hvor er du henne? Du er der. Klar. Pis. Arh, det er krat i mig også akavet. Jeg har regnet med det her game mode, at det er sådan en, der vil komme der. Ligesom der gunfight, som man bare kan queue op til. Det er da også mærkeligt, det er det. Det kunne da være vinder nok, tror jeg, hvis der var blevet fyldt sådan helt lobby, og man bare gik i deathmatchet. Fuck. Det er også akavet, det der. Fuck. Yes. Wait, du står... Det var mærkeligt, det der. Du kiggede den anden vej. Ja, med flickshotet. Nå, okay. Jeg hækkede dig. Okay. På min bevægede du overhovedet ikke, jeg skulle bare kigge den anden vej. Så jeg har nakket dig 10 gange, men... Ja, okay. Ja, det er rigtigt. 11. Lige en ekstra. Det er et power move.